Jamen, vi havde snakket, vi har taget meget udgangspunkt med det, det spørgsmål, vi havde fået tilsendt sådan i live performances, som virkelig har inspireret os meget til, hvordan at vi godt kunne tænke os... og, hvad den koncert var, eller, ja, sådan, eller sådan med, hvordan man så ud, hvordan man dansede. Ja, hvordan den power, der sådan bliver givet ud live, den er. Mm. Og der har vi... der har vi taget nogle live-videoer op, nogle gamle klip, blandt andet et af Lou Reed, sjovt nok fra 1974 i Paris. Pissefedt klip. Virkelig, virkelig skarpt klip, hvor at alle de bare står og groover på scenen, og Lou Reed han kommer ind og danser rundt og er fri, og bare er i det. Totalt coke-face også. Men... ja, det er han godt nok. Men det er virkelig et fedt klip. Det er sådan lidt svært at sidde og snakke om, når man ikke sådan kan se det for sig, eller... Men der er nogle rigtig vilde moves fra Lure, hvor hele bandet bare spiller røven ud af bukserne, og man bare kan se, at de har en fest, og de går mere op i at få næven frem og komme ud til publikum, inden at det hele det skal spilles helt clean. Men med det sagt, så spiller de også fuldstændig vanvittigt. Ja. De spiller virkelig godt. Ja. Altså virkelig dygtige musikere, der er med der. Og så er det også bare for en periode, hvor jeg tror, at Lou Reed, han har måske haft sådan bedste periode, eller hvad man siger, sådan rent musisk eller sådan. Jeg tror virkelig, han har været i det rigtige... rigtige tid på... ja, rigtig sted i sit liv. Rette sted i sit liv, for at virkelig have den der helt vildt smadret performance, og stadigvæk give den virkelig meget nerve. Ja. Altså. Ja. Og ikke at sige, at det der med, at det skal være smadret, det gør det godt, men det er bare fedt... at man ligesom får noget til øjet også, når man er ude og høre koncerter. At jeg kan i hvert fald godt lide personligt, når det er, at jeg er ude og høre koncerter, at det ikke bare bliver sådan noget, hvor det er, at så er der et band, der bare står og spiller, og så går der 30 minutter, og så er man færdig, men hvor man føler, at det sådan er energisk, og man bliver en del af publikum, og man oplever en ting sammen med dem, som står her og ser det lige nu. Og at, og at dem på scenen, de også oplever noget, at der sådan ligesom er en gensidig sådan... Men også bare, at koncerten kan noget andet end det, du hører. Ja. Altså en studieindspilling. Det snakker vi om tidligere i dag. At når du går til koncerten, så skal det fandme kun noget andet. Og sådan, ja. Og så kunne du så godt høre det musik derhjemme. Sådan, når du skal gå til koncertet, så er du en aktiv del af det. Og du er publikum, og du skal give noget tilbage. Og dem, der spiller for dig, skal vise vej. Eller sådan, med den måde, de sådan agerer på. Og hvis... du har nogle kunstnere, som er vildt gode til at snakke udtryk for, at de har det fedt, og at, sådan, at de går op i det, og at de føler det, eller sådan, så er det også meget nemmere som publikum ligesom at tage med på den optur, de har. Eller sådan, ja, jeg synes, det er fedt, når man... andet, at det kan lyde anderledes, og stadig er fedt, selvom det ikke lyder ligesom på plan, og sådan, at det er bare fucking vigtigt, fordi... Det skal være ligesom et øjebliksbillede, tænker jeg, i hvert fald koncerter til. Ja. Det skal være et... ja... Det skal være en eller anden form for kunstværk, der ligesom eksisterer i øjeblikket, og så er det forskelligt for hver gang. Ja. Det der med G.G. Allen. Ja, lige præcis med G.G. Allen. Det er også et klip, vi har taget med, eller jeg har taget med, fordi jeg synes, det viser, altså det er virkelig et stykke musik, hvor man kan sige, at det ikke handler om musik længere, men det handler om at skabe et eller andet øjebliks kunst, eller hvad man siger, hvor at det... er forskelligt for hver gang, og hvor tilskueren ligesom får en helt speciel oplevelse, som de fordi kan er, få... Fordi man er til stede, ja. Fordi, som de ikke kan få ved at sidde derhjemme og lytte til det. Og det leverer G.G. Allen i høj grad, fordi han ligesom har den her helt ekstreme tilgang til at spille musik, hvor at det virkelig ikke handler om at spille god musik, men det handler om at bryde folks grænser, og virkelig bruge sit publikum på alle tænkelige måder. Der er ikke de ting, G.G. Allen har gjort, at voldtaget kvinder og mænd og dyr på scenen og pisset og skidt og onaneret. Altså, det er virkelig ekstremerne. Men det er fedt at have en kunstner, der virkelig tør at tage den så langt ud, synes jeg. Jeg synes i hvert fald, det er vigtigt, bare at man tør at løsrive sig for det, som man har øvet nede i øvelokalet, når man kommer ud på scenen, at man så spiller sammen som en band og føler hinanden lidt, og der ligesom opstår, som I selv siger, et øjeblik spillet af, hvad der er. Ja. Og der har jeg taget et klip med fra Berlin i 1971, hvor Miles spiller med hans elektriske band, hvor det hele det bare opstår i nuet. Og alle de, sådan, de interagerer med hinanden på en helt sindssyg måde. Det er jeg ret inspireret af. Det synes jeg er ret vildt, hvor musikken ikke er skrevet på forhånd, men hvor det hele det opstår i nuet, og alle de spiller sammen med hinanden. Sådan, det synes jeg er ret fedt. Det er også et sindssygt klip.
Ja, vi spiller virkelig røven ud af bukserne. Ja. Og hvad har vi mere taget med? Så var det et med Brian Ferry. Talking Heads. Ja, så Talking Heads klip, ja. Ja. Men det er jo også bare, ja, vi havde både, vi snakkede både om Talking Heads, og om, så kunne jeg godt lide det der klip fra hvor Wham spiller i Kina i 1984. Men der er ligesom en ting, der gik igen, eller sådan, da vi så dem, hvor det for mig handlede meget om, at sådan det der, når folk, de, eller når de begynder at danse på scenen, sådan, hvordan det virkelig kan skabe en god stemning, eller sådan noget, der inspirerer mig i forhold til, sådan, hvilke dance move man skal bruge. Altså, når det er meget energisk og... Men jeg tror også, når man ser klippene, så er man ikke så meget i tvivl om, hvad det er, vi egentlig mener med den her pointe, vi har. Altså, der er nerve i alle de klip, der vi har taget med, og der er noget helt specielt over hver en. Og altså, der er noget af det, der er... noget af det, der ligesom er planlagt, hvor man kan se, at der er måske en koreografi eller en dans eller et eller andet. Det der er for eksempel det der Talking Heads klip, hvor man godt kan se, at det er planlagt, eller det er eller der er en koreografisk sådan... koreografiker, der ligesom har bestemt, hvordan det skal se ud. Koreograf? Korrekt. Men der er noget af det, som virkelig også er noget, der bare opstår i øjeblikket. Og som ikke er koreograferet på nogen måde. Og det er måske det, der er det vigtigste. Det der med, at det skal være et øjebliksbillede, og det skal være noget, der sådan opstår her og nu, og at det skal være en interaktion mellem publikum og optrædende. Og sådan noget, som også fordi altså, vi jo ikke, det, vi laver ikke så meget visuelt, eller det er ikke noget, vi tænker så meget andet over, end når vi står på scenen, hvordan man tager ud, eller man må godt lige have en flot skjort på. Og så er det også bare fucking vigtigt, at man har det sjovt sammen på scenen. Og det kan man også se på mange af de der klip, at de bare har det mega sjovt med at spille. Det synes jeg virkelig er vigtigt, og det er noget, der er meget sigende for os, når vi er ude og spille. Vi virkelig har det sjovt, og det er som om, det smitter af på folk, at de ligesom kan mærke, at vi kan virkelig godt lide at spille sammen. Det er grinerne at stå på scenen og bare give den gas. Men det er også, man viser vejen, ikke også? Det er, at du er guiden, som den, der står optræder, at hvis man ligesom er helt skrædder ud og er glad og danser, eller sådan, så er det lidt nemmere for publikum at gøre det samme. Klar. Og så føler de ikke, at de skal overvinde nogen. Man ligger ligesom stemningen, eller sætter barn. Eller ja, sådan. Sådan, hvis den, der står og synger, eller spiller bass, eller spiller keyboard, eller whatever, sådan går helt vildt crazy amok, sådan, så er der lige meget, der er en eller anden midt nede i publikum, der gør det samme, fordi når den er på scenen, de er allerede begyndt. Ja. Ja, det kan jeg godt lide. Det giver en dejlig afslappet stemning, hvor man også får et ret venskabeligt forhold til alle dem, der står publikum. Ja. Også det der med, at man måske... Jeg kan også meget godt lide at være til koncerter, hvor man ikke tager sig selv så højtideligt på en eller anden måde, hvor man sådan ligesom føler sig som en del af den her ting, der sker lige nu. I stedet for, at det bliver sådan en ophøjet ting, men det så bliver ligesom en fælles fest, hvor man er sammen om det. Mm. Det synes jeg er rigtig fedt, og det synes jeg er de fedeste koncerter, jeg har været til. Hvor alle de ligesom... ender med at have en kæmpe fest sammen. Ja, det gør virkelig meget.